Jeg kommer lige om lidt, Pikachu. Er du klar, kælling? Jeg skal have kløn min boller. Så kløb den dog, din klamme luder. Jeg vil hellere slikke hans klamme læb. Så skal du fandme ikke bruge tænder ligesom sidst, din klamme kælling. Det lem kan ikke blive større end den her. Det kan den blive, hvis du gnider hårdt. Den er større end din ulækre nærepik. Bump! Au for helvede! Er den for stor til din røv? Fuck nu dig! Den kan jo sagtens være der, din luder. I det mindste bliver jeg da ikke voldtaget af min mor for hver lørdag for en 10'er. Jeg oster. Mit lem. Jeg skal ud og skide. Forbandet piggabe! Hoser. For helvede, den skulle da have brugt til vores sexleje, dit svin. Din forbandede kælling, det er også din skyld. Så må vi fange et buttplug Pokémon i morgen. Ej, du har en dejlig røvknægt. Mine animationspatter kan mærke, at der er en buttplug Pokémon i nærheden. Pokémon, det er så dejligt, når du gnider dit stive lem op af min svedende ryg. Dit klamme svin. Ja, gør det igen, Pika. Hvorfor skal du altid udnytte Pokémon? Det er jo for helvede ikke mig, der knupper din sov. Tag dig dog sammen, knæk. Så lugter røven, din møgkælling. Slik min kæmpe klitoris. Du fatter ikke for 5 kroner blandet. Hold så kæft, de 2 klunkeaber. Pokémon. Solen varmer mine klunker. Brænder det? Nej, men jeg har den dejligste følelse i klokkeværket. Er der nogen, der har en næsespray? Ja, hvis du giver den op med min røv. Ved min søde sæd. Det da. Buttplug Pokémon vejer lige så meget som Amin Jensen efter en hård dag på Hard Rock Café. Det var da utroligt. En hel dag. Ja, det er rigtigt nok. Men vigtigst af alt er, at han er en gemen sexslave. Mit navn er Johnny, og det her er min buttplug Pokémon. Han er perfekt, hvis I vil have et ordentligt flush i nødudgangen. Og nu skal jeg skide. Men kan den også holde til en erotisk omgang pingpong? Hvad synes I om mine afbladede pubeshår? Buttplug Pokémon har selv suttet dem rene. Gillette Fusion. Jeg bruger skedesekret, når jeg laver pandekager. Det giver sådan en dejlig saltet smag. Flet så fisten din lokumsfjærpe. Fed fjernbefræser. Vi maler byen rød og himlen hvid af stjerneskær. Hvis du ikke snart passer på, slasker jeg min behårede skarpæl langt op i dit Venusbjerg. Jeg knuser snart din Jingle Bells, din lederne nistoriginal. Nu kan det sagt sus med være nok, din lodne parodi på en hane klitoris. Lad os se, hvis slave Pokémon der er bedst. Miau. Det var min replik, Pikachu. Du ligner en pik, der er træt af at onanere. Miau. Hvad fanden laver du? Hold så kæft, de 2 blowjobs-fanatikere! Nu gemmer jeg flammen til nogle andre i stedet for jer! Skadesekret. Fisse! Fisse! Jeg har så meget nakkeost, at jeg kan levere til hele Arla. Kom så, Tonker Charlie! Min drøbelslasker. Ja, men den kan ikke hamle op med mit fregnede fjappeland. Tonker Charlie, giv mig præventionsguillotinen! Down, sit. Bandeord! Pokémon. Affyr den rullende dildofest. Bare det var mig derinde, som min nougat-finte kunne blive løsnet lidt op. Teleport! Massueren! Hammereinstein havde sgu fat i noget! Et par store næreklunker! Knald godt! Patter!
fascisme. Pokemon, du er kraftedeme også så pervers hele tiden. Lad op til den store buttplug. Sukker, skesekret, mælk, æg og mel. Kom så, Charlie T! Buttplug! Samer. Impotens! Au. Lille Charlie Bus. Nu er den gået i stykker, eller hvad? Udvidet røvhul. Det føles som om, at John Thomas er blevet helt slap. Der kommer den dejlige sol og varmer mine rustne løg igen. Charlies indianernukker er også varme. Så var det alligevel min buttplug, der vandt. Prøv at se, om I kan få den der pingvin op i endetarmen. Det kan vi sagtens. Der skal bare ases og mases. Ja, vi behøver ikke engang buttplug. Vi bruger bare Charlie T. Gigantiske håndnøsser.